Chittebø. Nå, jeg optager stadig alle sammen. Godt, I kan få alle dem her som venner. I skal bare lige... Men lad være med det til hende. Hvem? Altså hende prikken er på lige nu. Nå, din lille kæreste? Hun er ikke min kæreste længere. Nej, ikke mere. Hende der skal ikke blive venner med. F-nynne nede i chatten. Nej. Gør det. Nej, hun er bare ikke klar. Til et forhold. Hvis det lyder som et eller andet straight out of a movie. Og I må gerne have hende som ven. I skal bare ikke spørge, om vi skal være kærester. Er det fattet? Ja, på grund af, jeg tror, han vil gerne have hende for så se det. Ja, kan vi godt spille lidt andet spil? Som? Det her. Hvad er det? Ja, det kan vi gøre. Så jeg skal bare lige... Godt, hvis I gerne vil møde os. Vi er ikke sådan noget, vi er ikke særlig store YouTubere. I kan bare tage bussen hen til Kigge Helsinge skole, så kan I sagtens møde os. Ja, jeg tænker godt, de ved, hvordan vi ser ud. Hvis I ikke gør det, så er I fandme også dumme. Jeg har vist mit ansigt sådan 20 gange i videoer, ikke? Se, jeg kan det der, jeg gerne vil kunne. Okay, alle dem, der er venner med mig. Hvis I ser den her video, skynd jer og join mig. Og jeg kan lave en livestream. Så lover jeg jer. Jeg skal nok. Så lover jeg jer. Jeg skal nok prøve at spille med jer. Det lover jeg nok skal prøve at se med det. Det lover jeg nok skal prøve at se, om jeg kan spille med jer. By the way, jeg er ikke, det er ikke for, nej, vi gør ej. Det her, det er ikke for, være ond mod Alexander Husum. Men det vil ikke være lige så dum som ham og udgive mit telefon. Det vil jeg gerne. Mit telefonnummer er 92 14 45 39. Okay, Lad venligst være med at ringe til det. Hvis jeg er tør, så gør jeg også. Det er 92 14 29 12. Lad være at ringe til det. En krammer. Jeg siger det her, det er en krammer. Okay, hvor farve skal den være? Man kan se, så kører jeg lige lidt rundt for at få nogle mundmeter op. Bøv. Au. Okay. Ja, jeg har jo et jetski. Så mangler bogstaveligt talt 1000 kroner, for at få den bil.